lyden. Oh, 85. Ja, sådan ish. Nu holder den sådan ret stille. Kører lidt igen. Åh, der er sgu da masser af infantry deroppe. Helt oppe på toppen af bakken. Jeg ligger lige bag jer. 2,92. Altså bag os, eller hvad? Der er 2,92 oppe på toppen af bakken. Der er flere, der går rundt på toppen. Ja, der er bygget en... Der. Jesus Christ, man. Lad mig da komme af herfra. Fuck, herovre. Kan jeg rejse mig op, Frederik? Ja, ja. Jeg lader. Jeg skider med mig ikke klik der. De har en fucking tog deroppe, mand. Er du klar over, at de bare lægger den mod os, og så bare bønder os? Er der ikke nogen, der kan markere?